Jeg ved det ikke. Jeg læste det i går. Freaking out, man. Her, tryk på linket. Kan du læse for dig selv? Okay, jeg synes tvivl om, jeg overhovedet kan komme ind. Det lyder helt vildt. Sindssygt, altså. What? 700. Jeg ved det ikke. Altså. Det var helt vildt. What the hell, man? What? Jeg tror du, jeg kan komme ind til? What the hell? Det ved jeg ikke. Jeg har opgivet den. Jeg skal finde noget nyt at tage mig til. Okay, jeg har virkelig fået en øje på, mand. Det kan jo sagtens stige over 12,1. Helt sikkert. Ej, det må seriøst ikke ske. Hvad det vil vil- du ellers lave? Så vil jeg synes blive ked af det. Jeg var bare skyde mig selv, altså. Hvad vil du ellers lave? Dog, jeg ved det virkelig ikke. Jeg har kun søgt det. Men kan man stadig godt gå ind og søge standby? Jo. Jeg kan ikke lige logge ind. På optagelse.dk. Kan du logge ind derinde? Prøv bare at gå ind til der, hvor du logger ind med NemID, der kan jeg ikke komme ind. What? Ja, jeg kan godt komme ind. Shit, man. Ej, nej. For fuck's sake. Har du tænkt på andre studier? Nej, slet ikke. Men der står ikke inde i den her, du har linket, står der ikke, hvor mange de skærer ned til at gøre det. Jeg kan ikke. Så det ikke? Tror jeg sgu ikke. Det var der inde i der, du skrev hen på Facebook, stod der det. Men jeg kan ikke finde det inde i den der artikel. Der står noget andet derinde. Nå, okay. Det ved jeg sgu ikke. Det er faktisk... Hvor mærkeligt. Det kan være, de har rettet det. I don't know. What the hell? Men fortæl mig lige en gang, er der andet, du gerne vil? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tænkte virkelig, det var det eneste. Ej, jeg synes, mit liv ville gå under, hvis jeg ikke sådan kunne komme ind. Holy shit. What the fuck? Jeg vil sige, som et lyspunkt, så kan det være, at de har rettet artiklen, fordi der står ikke noget om det der med antal pladser inde i artiklen nu. Altså, Prøv lige at trykke på linket igen. Er der et andet link, jeg lige har sendt dig? you crazy son of a bitch. Fuck you! You You got- just got pranked! You got me good. Pranked, baby! Fuck. Prank. Filthy prank! Filthy prank! Oh my dude! Holy you just got shit, pranked. man. Bet you didn't Fuck, see that jeg- one jeg- coming, huh? ej. You just got pranked, bro! Man. Fuck, jeg blev pranked. Holy shit. Ja, jeg tror aldrig, at jeg har faldet så meget med begge ben, mand. Er du sindssyg?